Come on downtown, join the line. Come on downtown, we're the 99. Come on downtown, now's the time. Time to occupy. Time to occupy. Og noget af den vrede, vi føler. Det er alle mulige forskellige historier. Vi har alle sammen haft nogle forskellige forventninger, nogle forskellige forhåbninger. Men jeg vil gerne have, at så mange som muligt får mulighed for at sige noget. Og derfor deler vi os op i to grupper. Hver gruppe kommer til at vælge en, der kan lede ordet. Altså give ordet til folk. Og man kommer til at have 2 minutters taletid. Jeg kommer til at sige til, når vi skal stoppe med de her grupper. Og så samles vi igen sådan her. Og næste gang vi samles, skal vi samles noget tættere. Jeg ved ikke, om I kan høre mig nede bagved. Okay. Men vi skal samles noget tættere ud til hvad. Fordi det, vi skal snakke om, det er, hvordan vi går videre. Vi starter med at snakke om, hvad vi mener om den her reform. Det gør vi i 2 grupper. Så mødes vi igen alle sammen, og så snakker vi om, hvordan går vi videre herfra. Den her skattereform er ikke vedtaget. Nu skal vi finde ud af, hvad vi gør ved den. Jeg foreslår, at vi deler fra damen i den blå trøje her. Vi går alle sammen herover. Jeg skal nok være med til at facilitere den her gruppe, hvis I har tillid til det. Og så kommer dem her, herfra, fra Jakob og fra Daniel i den blå træ herover til at danne en gruppe her. Der kommer Victoria til lige at samle jer. Så gør det nu. Kom med herover. Danner vi en gruppe her. Kom. Og kom tættere på mig. Ja. Ja, så man kan høre hinanden. Det her spil med Enhedslisten, det er ikke kun været for at presse Venstre, fordi de ikke kunne leve med, at der blev lavet skatteforlig med Enhedslisten, hvis de kunne få det der, synes deres øjne meget bedre for. Så det har hele tiden været mening. Så det her er for mig set kun en øjenåbning til os om, at den regering, vi har bragt til faldet i, altså, der har haft en helt anden dagsorden end det, vi troede. Altså. Og hvordan fanden vi forholder os til det, altså, det er selvfølgelig det store problem nu, det er, at nu er der, har vi en venstrefløj med ét parti på, ikke? Og det ser jeg ikke som en rigtig stor opgave, det er for at få sammen med det parti, der, sådan at det ikke går i stykker, fordi det bliver for store, eller sådan noget, der er måske. Men jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg er også sur, og jeg tror, der er rigtig mange vrede SF'er, ligesom vi er rigtig mange vrede enhedslistefolk, og der er rigtig mange vrede socialdemokrater, og der er sikkert også alle mulige andre vrede folk. Og hvordan kan vi sørge for, at vi trækker i samme retning, så SF's højrefløj ikke får folk til at blive ved med at være folk? Fordi altså, regeringen har jo ikke engang levet op til dens egne valgløfter. Altså ikke engang det, ikke også? Det altså efter 10 år, så tænkte vi jo rigtig mange, at det kan ikke blive værre. Men det er faktisk rigtig slemt, når en såkaldt rød regering fører en rigtig blå politik. Og det er vi rigtig mange, som er vrede over, tror jeg. Og jeg er i hvert fald pisse sur, ligesom Rosa sagde. Fordi det er jo ikke bare det, den her ene reform. Det er jo, hvilken retning det er. Vi sagde jo helt klart på forhånd, også i Enhedslisten, at regeringen kan jo ikke bare shoppe rundt og så fører de højrefløjspolitik, når de gider, og venstrefløjspolitik, hvis det er nødt til det. Altså, det har de valgt, at det vil de prøve på. Og det bliver dyrt for dem. Ja. Og jeg vil lige sige, at det her eksempel, vi ser nu, det er jo noget, som han nu har fået mediernes bevågenhed, fordi det er en forhandling, der er foregået inde i det der hus der. Og i virkeligheden, så er der jo sket rigtig mange andre aftaler, som jeg vil sige, at måske, at vi i virkeligheden ikke er så chokerede. Altså, fordi der er jo sket nogle ting, at der er blevet lavet en kommuneaftale, for eksempel, hvor den tidligere regering kørte nulvækst i kommunerne, så kørte den her regering rent faktisk, så er resultatet af den her kommuneaftale, at der er minusvækst i kommunerne. Der er rigtig mange af os garanteret, som er forskellige steder, hvor vi har noget indflydelse af forskellige art. Det kan også være, at I er på uddannelsessteder, eller på arbejdspladser og andre steder, ikke? Alle mulige steder i Europa, så bliver der faktisk kørt, så er der bevægelser, som starter ude på uddannelsesstederne og ude på arbejdspladserne. Og jeg tror, det er der, man skal prøve at styrke nogle ting. For, altså, at prøve at sætte en bevægelse på, at det her, det vil vi faktisk ikke høre med til. Fordi vi ser det jo, nu er jeg selv fra en fagforening, jeg er her i dag som privatperson, men vi ser jo den her umulighed i forhold til at komme til at tale om, at der er et andet økonomisk grundlag faktisk er muligt. Fordi man hele tiden bliver skyldig, altså vi får hele tiden at vide, at det er nødvendigt med øget arbejdsudbud, det er nødvendigt med vækst og blablabla, uden at
at de kommer med nogle ordentlige reelle alternativer. Og de reelle alternativer findes. Men det kræver også, at jeg der er studerende begynder også at kigge på nogle andre veje, læse noget andet økonomi, læse nogle andre politiske retninger, dem der har været igennem på universiteterne. Det tror jeg simpelthen, at de skal sætte det ned for langt. Jeg tror, det er tid til et nyt studenteroprør, også på indhedssiden. Det er jeg, der skal gøre. Jeg er meget enig i det, du siger. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at de mennesker, som vi netop har, som du står i elevbevægelsen, men det er også rigtig vigtigt, at alle de folk her, der sidder rundt omkring i fagforeningerne, går ind og får markeret sig af deres fagforeninger. For man kan jo se, at allerede fagforeningsformændene har jo allerede været ude og klappe til den her skattereform. Men jeg er ikke sikker på, at alle sammen har deres medlemmers opbakning til det. Så det er rigtig vigtigt, at vi får mobiliseret alle kræfterne ude i de lokale afdelingerne i fagbevægelsen, så de kan sige fra over for deres formænd. Jeg synes ikke, det er jo ikke så vildt overraskende, det der er sket, siden jeg også er rasende og vred og sur. Så er det egentlig ikke så overraskende, fordi Socialdemokraterne er gået den vej de sidste mange år. Ikke? Altså, de solgte efterlønnen. Altså, det kan godt være, de protesterede, men det var temmelig halvhjertet, tror jeg nok, fordi de fik et eller andet til gengæld. Ikke? Og Socialdemokraterne, det er altså mange år siden, de var et arbejderparti. Og det kan godt være, at de har nogle floskler tilbage om det. Og der er nogle illusioner om, at de er sådan lidt røde. Men det er de dybest set ikke. Og SF er efter min mening, de er røget fuldstændig i favnen på Socialdemokraterne. Og hvad kan der gøres ved det? Det synes jeg er det vigtigste spørgsmål. Det er det, som du siger også. Det skal komme fra neden. Vi skal mobilisere fagbevægelsen, ungdomsbevægelsen, velfærdsbevægelsen osv. Og så videre. Og hvis det ikke sker, så sker der ikke noget. Fordi, altså, Enhedslisten kan ikke klare det alene. Jeg synes, Enhedslisten gør det skide godt, men Enhedslisten bør efter min mening gøre alt for at mobilisere græsrødderne, fagbevægelsen og så videre. Fordi det er der, alt forandring kommer. Jeg har givet mig selv ordet. Fordi noget af det, jeg er allerede blevet hæst. Noget af det, jeg var rigtig frustreret over i går, da jeg ringede til Johanne og sagde, eller spurgte, hvad der foregik, fordi jeg ikke forstod noget som helst af det, det var, at jeg kom i tanke om, da jeg kiggede på første udkast til skattereformen. Det, der står om overførselsindkomsterne, det er, vi regulerer, vi nedregulerer, vi fjerner prisreguleringen. Altså, det vil sige, at alle overførselsindkomster kommer til at blive mindre værd, end de ellers ville være. På nær SU'en. Og så sad jeg og tænkte, hvorfor er det ikke SU'en, man tager? Det forstod jeg ikke. Hvad er det? Og så ringede jeg ind til ministeriet og spurgte dem, hvad der foregik og hvad det betød og sådan noget. Og så min embedsmand derinde, han sagde, Magnus, de tager ikke SU'en, fordi de ved, de studerende kan slå igen. De ved godt, de studerende kan slå igen. Det er folk, der har ressourcer. Det er ikke folk, der er blevet udpint af vores aktiveringssystem. Det er ikke folk, der er psykisk syge. De er ikke handicappede. De er ikke færdige og tror, at deres liv er slut, og man ikke kan gøre noget. Det er det, jeg synes er allerhamrende uretfærdigt. Og så når vi mødes, så ringer jeg til en, som jeg har studeret med eller lavet studenterpolitik med. Ikke? Og så mødes vi nogle studerende. Altså, hvad er det, der foregår? Eller sådan, ikke? Det er jo helt absurd, ikke? Jeg var sådan helt... Hold kæft, hvor er det klamt, at det er de svageste, der skal betale for det her. Ikke? Altså, det er de aller svageste. Man tager ikke engang dem, der lige er et skridt over, ikke? Som måske kommer til at tjene lidt mere senere. Kæft, det er klamt. Ja. Men det synes jeg er vildt for dig. Ja, værsgo. Det er dig nu. Det er det her med del og hersk, siger man, ikke? Altså, det der er det smarte i den her skattereform, det er jo det her med, at de har sådan delt sådan lidt over bunden, ikke? Sådan at dem, der har arbejde og sådan noget, de får alle sammen noget. Og så er det jo ikke de mennesker, der sådan har den umiddelbare lyst til at gå ud og råbe en hel masse op. Ikke? Det er netop, som du siger, dem, der er mest ressourcesvage, dem uden for arbejdsmarkedet, som får til at betale for det her. Ikke? Så vi er nødt til at forholde os til den der splittelse, ikke? Fordi at hvis vi skal mobilisere, så er vi altså nødt til at mobilisere der, hvor folk er mest brede. Det,
det er det altså dem, der er uden for arbejdsmarkedet. Det er simpelthen nødt til på en eller anden måde at få fat i de mennesker og få skabt et eller andet udgangspunkt der, ikke? Og så prøve at satse på solidaritet blandt dem, der er hvad hedder det, sådan dem, der kunne forestille sig at blive fyret, ikke? Fordi der er rigtig mange mennesker, der sidder og jeg har sgu et job, ikke? Og jeg skal ikke råbe for højt, ikke? Fordi jeg vil hellere bevare det her job, ikke? Og det går jo egentlig meget godt, ikke? De er altså svære at få til at lette røven, ikke? Så vi er nødt til at forholde os til, hvem det går ud over, og så prøve at skabe noget blandt de mennesker. Altså, fordi vi har set på den, at vi godt indkaldt til demonstrationer, og så kommer sådan en lille bitte kreds, ikke? Og der rykker ikke en skid. Så hvis vi skal skabe noget rigtigt, så må vi altså have fat i de mennesker, som de virkelig går ud over. Og de er altså ressourcesvage, så de skal på en eller anden, jeg ved ikke, hvad fanden man gør. Ja, desværre. Jeg hedder Torben. Jeg siger, at det har været en lang tur med desillusionering af os alle sammen. Det værste her er jo, at de tager drømmene og håbet fra os. Og jeg er glad for, hvis der er nogle unge, hvor håbet og drømmene ikke bliver siddet væk. Vi håber jo alle sammen, at vi har selv krydset det rigtige sted denne gang, at det vil ske noget. Jeg kender unge, der er meget desillusioneret og hvor drømmene er væk. Og det er glad, hvis studentervæsen og andre kan løfte med op omkring, at vi må kæmpe videre jo. Og jeg synes, at Johanne hun holder tale her på Enghave Park i aften, og der synes jeg, at alle dem, der kan, skal møde op, og der skal komme et kraftigt råb fra Vesterbro mod regeringen også, mod den skattepolitik. Det synes jeg vil være rigtig godt at fortsætte på den måde. Vældt ordentligt. Jeg synes bare med brillerne helt ret i, at der er rigtig Lars. Lars. Hej Lars, jeg hedder Bjarke. Jeg tror, du er rigtig ret i, at der er rigtig mange ledige, som er varslet nu, men som er ødelagt af aktiveringssystemet, eller hvordan en eller anden sagde det. Men ledighed kan jo ramme os alle sammen. Altså, det er jo et falsk tjæl, som de laver mellem dem, som er dovne og ikke gider arbejde, og så alle de hårde arbejdende. Det er jo falsk. Altså, som om, at man bare kunne få job, hvis man tog sig sammen, eller dagpengene blev afskaffet, som Liberal Alliance vil have, så kommer der 10.000 nye arbejdspladser. Puff, ud af den blå luft. Altså, det er jo ren magi. Eller også er det splittelsespolitik. Altså, at ledige er nogle andre mennesker, og dem i arbejde er nogle helt andre mennesker. Men vi er jo de samme mennesker. Vi kan da miste vores arbejde alle sammen. Så, og derfor er fagbevægelsen jo enormt vigtig. Og altså, efter den runde, der har været med trepartsforhandlinger, og hvor LO-ledelsen var rigtig langt sovset ind i at sælge ud af rettighederne, så må der være rigtig mange sure medlemmer. Altså når Dansk Metal, efter at have gået med til de der forhandlinger og have givet forhåndsstillelsavn, når de ryger ud af forhandlingerne undervejs, så er der altså nogen, der har talt med store bogstaver. Så er der nogle lokale metalformænd, som har fået om ikke kniven for struben, eller sådan noget, altså trusler om kollektiv udmelding, den slags ting. Altså, der er rigtig mange sure rundt omkring i fagbevægelsen nu. Så altså, og de hoveder, som ikke vil makke ret, ja, de må jo ryge af. Altså, vi må stemme nogle andre ind for nu lige at få det præciseret. Ja, ja. Ja. Jeg er enig i det, der blev sagt i forhold til, at det ikke er nogen overraskelse, at vi vedtager det her med VRK, eller laver aftalen med VRK. Fordi det ligger så tæt op af den budgetlov, de har vedtaget, og det ligger så tæt op med finanspakken også. Og hele det borgerlige nedskæringsbøsse, der går igennem Europa, hvor Frankrig måske er en lille undtagelse i øjeblikket, men ellers hele det borgerlige nedskæringsbøsse, der går igennem Europa. Og det er jo det, regeringen har lagt op til fra starten af, at det er den vej, de gerne vil. Og derfor er det også så vigtigt, at man får fat i fagbevægelsen, fordi jeg synes, fagbevægelsen har svigtet så eklatant i den her sag i første trepartsforhandlingerne. Og så siden nu også på den skatteforhandlingerne, hvor det står, at kun er forår, der har været ude at finansiere det, men hvor alle andre formand går ud og siger, at det er en fantastisk fremragende aftale, det her. Og det er det ikke. En fagbevægelses opgave er jo også at repræsentere sine ledige medlemmer, og dem, der har det svært og har mistet jobben på grund af krisen, og derfor er det vigtigt at få fat i de grupper og prøve at se, om man får mobiliseret dem, fordi det er vejen frem at få fat i en handicaporganisation og andre, prøve at se, om de kommer på banen. Fordi når fagbevægelsen svigter så meget, så er det at folk på gulvet på venstrefløjen, der bliver nødt til at prøve at få fat i noget. Men det er spændende svært, for jeg synes fagbevægelsen, de svigter så sindssygt i den her sag her. Det synes jeg faktisk er et af de værste problemer, det er, at fagbevægelsen ikke er deres opgave vokser. Og bare er nærmest under
afdeling af Socialdemokratiet, det man sagde, at Mark støtter Socialdemokratiet i last og præst i forhold til, hvad de kommer frem med. Hvis det var det borgerlige, der har lagt det her på bordet, så er fagbevægelsen indkaldt til kæmpe demonstrationer. Men det gør de ikke i den her sag, og det synes jeg godt nok er skammeligt. Skal vi give Morten en hånd? Så har vi sidste taler her. Jeg hedder Flemming. Vi ses. Kampen fortsætter. Jeg kunne læse, at Harald Børsting, der er formand for LO, har tilkendegivet, at nu har lønmodtagerne fået lidt ud af det her. Så nu kan man godt gå ind i nogle nye trepartsforhandlinger og genforhandle, at vi skal sidde og arbejde længere, eller hvad fanden har nu tænkt sig. Altså, jeg synes meget af det her, det, når man kigger på det, så ligner det at, dels, at det har været aftalt spil fra ledende medlem af Socialdemokratiet, og så nogle af højrefløjskræfterne. Jeg synes, det var meget tankevækkende, at Lars Barfod fra det konservative, at han blev sluset mere eller mindre henvidt ind i Finansministeriet i går. Det er simpelthen det er noget, der har været planlagt det her. Og grunden til, at man har forhandlet med Enhedslisten på den måde, som man har, det tror jeg har noget at gøre med, at så er der ro på venstrefløjen, fordi nu tror de der gale mennesker ude på venstrefløjen, at nu kan de endelig nå igennem, og så er der ro på bagsmækken. Og så kan vi kubbe det andet igennem. Altså, jeg har selv været inde på Facebook her til morgen og skrevet, jeg synes, det ligner noget, der minder om statsgruppe. Altså, jeg synes, det er stærkt ro, men jeg mener faktisk, at det er det, der er tæt på. Altså, det er sgu ikke en demokratisk stat værdigt, at der sidder en regering, der laver den slags metoder. Og slet ikke en regering, kalder Socialdemokraterne, så jeg synes, det er noget svineri. Amen. Jeg er helt enig i det, som er det forkasteligt, det som Harald Børsting går ud og gør. Men jeg synes bare, at man skal huske, at fagbevægelsen er meget andet end de der spidser. Og det er faktisk var fagbevægelsen, som stoppede metal og som stoppede trepartsforhandlingerne. Lige præcis, det er baglandet. Det er fagbevægelsen. De andre lige bevæger sig. Det er toppen, der er svigtigt. Og så vil jeg gøre mit til, at Bente Sorgenfra ikke går ind og... Ja, for hun har også været ude at rose aftalen, tror jeg. Hun har ikke hoppet på den her nu, som vil ud. Det tror jeg ikke, men hun var ude at sige, at der var nogle gode elementer i det, og så videre. Ja. Nærmest det samme nemlig. Okay, med det, så skal vi mødes med de andre. Og det vi skal diskutere nu, det er, hvad vi gør herfra. Hvad ønsker vi, der skal ske? Og hvad skal vi gøre som næste skridt, for at den her skattereform ikke bliver vedtaget? Eller, og for at vi på et længere sigt ikke kommer til at stå i en lignende situation. Så hvis I går i gang med at danne en gruppe derovre, så går jeg hen til de andre og siger, at vi er ved at mødes i plenum igen. Så gør det igen. Velfærd for alle. Og det er lidt en modsætning til det, som de to arbejderpartier i dag står for. Og det synes jeg er dybt, dybt problematisk. Men jeg vil også godt pege på noget, der giver mig håb. Nemlig et andet forslag, som regeringen fremlagde i den her uge. Nemlig forslaget om, hvad de vil gøre ved piratkopiering. Og det, der var det gode ved det forslag, det var, at de havde droppet det, som kulturindustrien enormt gerne vil have. Nemlig en brevmodel, hvor man kunne sende ud til alle, der var mistænkt for at lave noget piratkopiering. Og så kunne det jo eventuelt bruges efterfølgende til at føre en retssag. Det havde de droppet, og begrundelsen for, at de droppede det, det var ifølge Uffe Elbæk, de store demonstrationer, der var imod det, som skabte et politisk klima, der gjorde det fuldstændig umuligt at gennemføre den her brevmodel. Og det synes jeg, vi skal huske, nemlig at hvis vi faktisk formår at lave store demonstrationer og store protester, så kan vi godt slå nogle af de forringelser, som den her regering kommer med. Så vil jeg gerne pege på to ting mere, nemlig at jeg i går var i Aarhus til blokade sammen med bygningsarbejderne på Aarhus Havn mod løndumpning. Og der var faktisk rigtig, rigtig mange bygningsarbejdere og en stemning af, at vi er nødt til selv at gå ud og slås og kæmpe for de her forbedringer. Den sidste kamp, jeg også gerne vil pege på, det er imod den flexjobreform, som regeringen er ved at lave. Der var også demonstrationer oppe på Rådhuspladsen, blandt andet med nogle af de fynske læger, der blev fyret derunder med et banner, hvor der stod Fyns Forhånger, demonstreret sammen med Syg Svendborg og sammen med mange andre små grupper, der har sagt, vi vil ikke finde os i den her politik, vi vil kæmpe imod. Og jeg synes, den her skattereform, den viser med alt ønskelig tydelighed, at svaret skal findes blandt alle os, der vil kæmpe imod, og ikke inde i Folketinget. Så jeg vil opfordre til, at vi går ud og fortsætter den kamp, og jeg vil også opfordre til, at vi indkalder til en større demonstration, så vi har mere tid. Vi var mange i dag med den korte tid, men vi kan blive mange, mange flere, hvis vi går ud og tager kamp. Men jeg tænker, hvis der lige er en, der måske vil have det sidste ord for vores runde. Jeg vil gerne sige. Ja. Fordi altså, i går var jeg rigtig vred. Og i dag er jeg virkelig målløs.
fordi at jeg tænkte sådan, hvordan fanden kan de i sidste øjeblik skrotte den aftale, der blev lavet? Og så jeg den aftale, som Enhedslisten næsten har lavet færdig med regeringen. Og altså, al ære og respekt for det arbejde, der blev lavet i at forhandle den på plads. Men altså, så god var den sgu heller ikke. Altså, det handlede stadig om at øge arbejdsudbuddet. Og jeg er sikker på, at man gjorde alt, hvad man kunne, når man skulle altså, have kørt igennem med den. Men det var ikke godt nok, eller sådan det. Altså, lyserødt er åbenbart ikke godt nok. Det skal åbenbart være blot. Altså, det er fuldstændig værende. Jeg er ikke særlig velforberedt til det her, fordi jeg så det lige tilfældigvis på Facebook. Jeg hedder Naja Christensen og kommer fra Bagsvær. Jeg vil gerne være den ydmyge stemme for de sygdomsramte og handicappede, som bliver ofre i den skattereform. Jeg kan sige jer alle sammen, at folk er kede af det og bange. Altså, der er ikke engang frustration over den her skattereform. Det er dyb, dyb angst. I forvejen bliver det mistænkeliggjort, når vi bliver mødt i systemet. Og så skal vi se frem til lavere ydelser, hvis vi er heldige at få de høje ydelser fra start af. Det er ikke alt, der bliver beskåret. Og så skal vi se frem til, at det bliver vanvittigt dyrt at leve. Så egentlig har jeg i nat skrevet til Karen Hækkerup, om det i den reform også har medtaget, at der skal genoprettes fattigårde og tvangsarbejdslejre og interneringslejre for de syge og handicappede. Jeg synes fandme ikke, det er en rød regering værdigt der. Det er fandme nok. At vi er blevet endnu flere, end da vi startede. Især, som sagt, når det er med så kort varsel. Og det er der rigtig mange af, der har sat ord på, hvorfor det er, at vi så hurtigt er blevet så mange. Fordi det her, det er katastrofalt, og det kan simpelthen ikke være rigtigt. Nu har vi fået sat ord på det, og nu er det tid til, at vi konstruktivt finder ud af, hvordan vi kan sikre, at vi får en retfærdig og social skattereform. Magnus? Ja. Hvad hedder det? Ja, og det vi skal tale om nu, det er så, hvordan vi går videre herfra. Men jeg kan forestille mig, at der er nogen af jer, der ikke rigtig kan høre. Så jeg synes, vi skal starte med, at de forreste rækker, de sætter sig ned på hook. Men ikke i futtog. Men ikke i futtog. Det kommer ikke til at ske. Og folk rykker tættere på. Der er noget plads hernede. Kom tættere på. Jeg er hernede, og jeg er herovre. Det er vigtigt, at vi kan høre hinanden. Jeg havde selv svært ved at høre, da jeg stod hernede. Vi har allerede nu snakket lidt om, hvad man kunne gøre. Der har været i min gruppe i hvert fald flere, der sagde noget om, hvad man synes, man skulle gøre. Men jeg tænker, at vi tager den her debat lidt mere struktureret nu. Og jeg vil gerne prøve at facilitere den, sådan så vi ender med en eller anden form for konsensus om, hvad vi laver. Altså en enighed om en enkelt ting, vi gør herfra. Hvis der er flere forslag, som er modstridende eller sådan et eller andet, eller som bare er to vidt forskellige forslag, så vil jeg foreslå, at vi tager en afstemning om det. Hvis I er uenige i nogle af de procedureforslag, jeg foreslår, så ræk lige hånden op. Lav sådan et tegn her til mig. Okay? Kan I se, hvad jeg gør? Men Lene kigger ikke. Sådan et tegn her. Så sørger vi for, at proceduren kommer til at forløbe ordentligt. Men jeg synes sådan set bare, at vi skal give ordet videre nu. Altså, jeg prioriterer førstegangstalere, og der er 2 minutters taletid. Og vi har ikke så lang tid. Vi stopper igen 17:10. Okay, så lad os komme med nogle forslag. Der er helt sikkert nogen, der ved, hvad man kunne gå videre med. Ja? Altså det, jeg synes, man bør gøre, det er, at jeg synes, vi skal have lavet en meget større demo end det her. Jeg ved, der er rigtig, rigtig mange unge mennesker, gamle mennesker, alle mennesker, der er rigtig, rigtig utilfredse med det her. Og den eneste måde, vi kan vise, hvor stor en gruppe der er utilfredse med det, det er ved at indkalde folk til en stor demonstration, og vi siger, at det kan simpelthen ikke være rigtigt, at den her skattereform skal stemmes igennem. Og det tror jeg er på tværs af alle de røde partier, at folk støtter op om det her. Jeg skriver her på talerlisterne. Ja, dernede. Okay. Hvem er det? Dig, Pien. Som i mig, måske. Ja.
Ja, nå, men, altså, jeg vil aldrig nogensinde være tale imod store demonstrationer. Det er slet ikke det, jeg vil sige, men jeg tror bare, det er vigtigt, at vi tør at tænke i alternativer. Nogle alternativer, der også måske tør at skubbe på de grænser, der er for, hvordan vi ellers laver politisk aktivisme. Fordi vi har alle sammen stået her 117 gange før og hørt på taler og på musik, og så er vi gået hjem og håbet på, at verden er blevet bedre. Det ser altså ikke helt sådan ud. Så måske noget, der er mere kritisk, mere skarpt, tør gå lidt til grænsen. Jeg har selv været med til, jeg er pædagogstuderende aktiv i vores fagforening. Jeg har selv været med til at lave en aktion, hvor vi stod med et banner på trappen og delte flyers ud til alle politikere og diskuterede med dem alle sammen, hvad har det gjort? Det har i hvert fald været med til at skubbe på en grænse til, vi er gået tættere på parlamentet, og vi har været med til at gøre noget, som vi måske ikke har gjort så mange gange før. Så jeg tror, vi skal finde på noget, der er lidt mere kreativt, noget, der bryder nogle rammer. Og så skal vi simpelthen også lave noget, der opfordrer til kritik. Fordi det, der også er problemet, er, at os, der er aktive og kommer i vores respektive fagforeninger, vi tør ikke tage kritikken. Vi ligger, når formanden siger, at han har fundet en løsning, og han er blevet enig med Holt Børsting og Helle Thorning om det ene og det andet. Så kommer kritikken ikke, så bliver der ikke spurgt, hvorfor er det det bedste alternativ til det, vi har set før. Og vi er blevet så lullet så meget ind i, at den røde blok vil være meget bedre end det, vi har set de sidste 10 år. Men undskyld mig, hvor godt er det i virkeligheden? Jo, vi har fået nogle småjusteringer, men har de turde lave de store reformer, som Anders Fogh jo var så god til at lave ved vores samfund? Så jeg vil opfordre til, at man måske prøver at tænke ud af boksen fra det her demoværk, som vi har gjort så mange gange før, og rent faktisk lave noget, der er på kanten, noget, der er grænseoverskridende, og noget, der kan samle os på tværs. Jeg vil hjertens gerne stå sammen med nogle pensionistforeninger og sammen med alle mulige andre og lave noget, der kan samle os, så vi ikke bare skal stå sammen med dem, vi ligner, men at lave noget, der går til grænsen, noget, der ikke er set før, det synes jeg, vi skal tænke i. Ja, det er dig med kameraet. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Lars. Jeg er enig i det der med, at vi kommer ikke nogen vegne, hvis vi bare fortsætter med at gøre, som vi plejer. Altså bare at sige, nu skal vi lave en stor demonstration, og nu skal vi mobilisere. Og, altså vi har meget med, at vi bare hele tiden siger, at vi skal mobilisere, og vi skal have fat i fagbevægelsen, og det, så ligger vi alle sammen og er enige om det. Og så går vi hjem, ikke? Og så gør vi det samme i morgen. Ikke? Det sker ikke en skid. Ikke? Altså vi er nødt til at analysere situationen lidt, og så se på det der. Jeg ved godt, at jeg sagde det samme lige lidt derovre, men nu siger jeg det igen. Altså det her, det er sådan en del og hersk situation, hvor man har splittet dem uden for arbejdsmarkedet fra dem inde på arbejdsmarkedet. Dem på arbejdsmarkedet, de får altså en skattelettelse, ikke? Så mange af dem, de synes egentlig, det er okay, og de er måske ikke voldsomt motiveret til at lave en masse oprør, ikke? Mens dem, der er uden for arbejdsmarkedet, som til gengæld er de mest ressourcesvage, de er måske nok ret motiveret, så vi er simpelthen nødt til, at vi skal gå målrettet efter at få fat i de mennesker og få dem mobiliseret, ikke? Og prøve at lave noget sammen med dem. Og så prøve selvfølgelig at få så meget som muligt solidaritet fra dem, der er i arbejde, og især dem af dem, der er i fare for at blive arbejdsløse. De kan også godt se en fidus, ikke? Så vi må prøve at få fat i folk, så det at gå ned på de der centre, hvor man går hen og får lavet krydser, og hvad fanden det er, man gør, ikke? Så tænk i de baner der. Ja. Vi har brug for også at komme med nogle... Det er rigtig fedt at snakke med jer om, hvordan vi kan komme videre. Vi har brug for også at komme med nogle konkrete forslag til, hvad vi kan gøre. Hvad er næste skridt? Skal der ske noget i næste uge? Skal der ske noget i 2 uger? Hvad er næste skridt? Skal vi også komme med bud på? Det er rigtig godt, at vi også snakker om, hvad det langsigtede perspektiv er. Der er nogle overordnede metoder, man kan bruge. Men vi skal også komme med nogle forslag til, hvad vi gør. Fra vi går hjem, i aften, til vi ses igen, eller sådan et eller andet, ikke? Det er dig nu. Jeg vil godt starte med at give dig en undskyldning, Amalie. Den var meget malplaceret, den kommentar, jeg kom med før. Den trækker jeg selvfølgelig til mig. Derudover der er jeg en af de helt store støtter for demonstrationer. Lad os lave en demonstration, der kan samle 5,5 millioner mennesker. Det vil være fedt. Dog er jeg enig i, som det også er blevet sagt, at vi har stået her 117 gange før. Nogle af os har brugt uanede kræfter på at mobilisere til demonstrationer, og vi endte op med at stå 200-300 mennesker på Rådhuspladsen eller herinde på Christiansborg. En ting, som jeg ikke kan lade være med at tænke på, når vi kigger på Occupy-bevægelsen, for eksempel i USA, så er det ikke som i Danmark for eksempel,
en bevægelse, hvor man går ud og manifesterer sig en gang imellem, og så ellers holder nogle fridage, og så går man ud og manifesterer sig lidt igen. Det er en aktion, der kører dagligt og kører uafbrudt. Mit store håb, da vi havde den første Occupy-demonstration i efteråret, hvor vi samlede næsten 5.000 mennesker, det var ugen efter, hvor der var indkaldt til demonstrationen, så ville der være 7.500 mennesker, fordi alle dem, der var der første gang, dukkede selvfølgelig op igen og ville have taget deres børn eller deres bedsteforældre eller en god ven i hånden. Måske kender vi en handicappet, der ikke kan komme ud hjemmefra, men som med lidt hjælp fra en og også måske godt kunne klare at komme ud på gaden. Så det jeg vil foreslå, det er, at vi måske prøver at lægge hovedet over i bag. Stadigvæk store demonstrationer, det er jeg stor fortaler for. Men at vi lægger hovederne i blød og finder frem til en måde, som gør, at det ikke bare er nu, hvor vi er forsamlet her, at problematikken bliver gjort synlig, men at det er noget, der også bliver gjort synligt i morgen, og dagen efter i morgen, og dagen efter igen. Ja. Yes, så er det Sean. Ja. Jeg synes, at det er fint med kæmpe store demonstrationer, især hvis det er sådan 3 eller 5 millioner mennesker. Men lige nu er ferien, sommerferien for rigtig mange vedkommende lige om hjørnet, så det er måske lidt svært at nå. Og der tænker jeg lidt på, hvis man kunne lave en anden form for aktion, hvor folk der, hvor de er, på et bestemt tidspunkt, så på arbejdspladser, skoler, jobcenter, sommerhusområder osv., mødes et eller andet sted, eller gør en eller anden ting, eller sådan, så man kan lave en eller anden, faktisk en landsdækkende demonstration, hvor folk, også folk, der ikke kan komme herind, kan faktisk kan være med. Det synes jeg ville være ret fantastisk, hvis man lavede sådan et eller andet. Fordi jeg tror, at det er overalt i landet, at der er kæmpe stor modstand, og i alle befolkningsgrupper. Ja, jeg hedder Philip, og jeg er med i Occupy. På onsdag klokken 6 ved Fondsbørsen over ved Nasdaq, der holder de møde. Og alle er velkomne til at komme med forslag og omkring et eller andet, som de vil. Det er helt åbent møde, så man kan komme og deltage. Og derudover så er der også den bevægelse, der hedder Behandles Ordentligt, som er en bevægelse for arbejdsløse. Og når man snakker om, at oprøret skal komme nedefra, så er det svært, fordi de skal have noget støtte, og de skal have noget hjælp. Og det skal vi være med til at skabe. Så alle er velkommen til at komme der som et konkret forslag. Der er mange aktioner, man kan lave. Det var alt, hvad jeg har at sige. Tak. Og sådan. Jeg synes ikke, at de forskellige ting udelukker hinanden. Jeg tror, at nogle mennesker synes, det er fedt og overkommeligt at komme til en stor demonstration. Og jeg tror, pointen med, at det er ferietid, er rigtig god. Så det er der noget med timing. Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg synes, at vi kan da mobilisere vores lokale afdelinger og snakke med vores lokale afdelinger om, hvordan kan vi lave lokale aktiviteter. En af grundene til, at Enhedslisten har gode valg sidste gang og ved kommunevalg, det var alt det, vi husstandsomdelte. Så jeg synes også, at husstandsomdeling er en flyer, hvor vi skriver på, så meget koster det dem, der er sparket udenfor, og så meget gavner det dem, der er inde med nogle tal. Det kan jeg give godt skyt. Og så synes jeg også, at snakke med vores naboer. Hvad stemmer du, og hvorfor? Og hvad er der i det for dig, og hvad for et samfund vil du gerne have? Så en højere grad af snak med det, der hedder almindelige mennesker, tror jeg en god idé. Jeg synes også, at ideen med at passe politikere op og sige, jeg skal lige høre, fortæl lidt om, hvorfor du stemmer, som du gør, og afæske svar. Det tror jeg også er en god idé. Så måske hvis vi laver en eller anden form for idébank med idéer, så kan det generere vældig godt. Og så vil jeg sige, at Facebook er jo tydeligvis et rigtig godt medium til at nå ud til mange meget hurtigt. Ja. Hvad hedder det? Så er det, så er det dig. Jeg hedder Anne, og jeg lærer lige om lidt, hvad hedder det, jeg kom lidt sent, fordi jeg var lige til et debatarrangement med en gut fra Grækenland, som kom og fortalte om, hvordan det er at være aktivist i Grækenland, især nu efter valget. Og jeg tror lidt, at de ting, vi kan lære derfra, dem tror jeg rigtig meget, vi skal gøre os klart nu, fordi vi ser, jeg ved godt, det slet ikke er i lige så ekstrem grad som i Grækenland, men vi ser en del af det i Danmark. Vi ser både en økonomisk krise, men vi ser altså også en politisk krise. Dem, som vi har sat vores håb til efter det her valg,
De svigter os gang på gang. Det er dem, der kommer med angrebene nu. Og jeg tror, at det med, at vi mødes nu og siger seriøst fra, det er det rigtig vigtige. Men så må vi også gøre os klart, hvad betyder det så, at vi er i opposition til det derinde. Det betyder altså, at vi skal både have behandlet os ordentligt, Søge Svendborg, Fremtidsfighters, alle de folk, der organiserer sig med alle mulige forskellige baggrund. Vi skal finde ud af at komme til at mødes sammen, så vi kan lave en ting fra neden. Fordi noget af det, der er også rigtig meget apati i Danmark, fordi tingene er ikke lige så slemme som andre steder osv. Men noget af det, jeg synes var rigtig interessant, der lige er sket, det var, at trepartsforhandlingerne brød sammen. Og det gjorde de altså ikke, fordi at Metals formand, han lige pludselig blev arbejderklassens forkæmper og revolutionens fortrop. Det gjorde han altså, fordi almindelige medlemmer rundt omkring i hele landet gav sig til at ringe ind til deres fagforeningskontor og sagde, kan det her passe? Er vores fagforeninger i gang med at sælge vores helligdag? Er vores røde regering i gang med at stjæle alt pres? Jeg synes, det er en rigtig god idé at samle til en stor demonstration, men først og fremmest, så synes jeg, vi skal finde ud af, hvordan mødes vi næste gang, og hvordan kan vi lave den her gruppe bredere og større. Jeg vil prøve at optimere på nogle af de ting, der er sagt indtil videre, og så vil jeg gerne have, at folk prøver at konkretisere eller snakke videre på nogle af de ting. Noget af det, der er foreslået her, det er, at vi nu skal beslutte, hvordan vi mødes næste gang, og hvordan vi sikrer, at der kommer flere til næste gang. De konkrete ting, man kunne lave, efter man mødtes næste gang, det er nogle ting, nogle forslag til, hvad man kan lave der, hvor man er. For eksempel i løbet af sommeren. Nogle former for aktioner, eller events, eller happenings, som sætter det på spidsen og gør noget nyt. Og så er der blevet talt om, at skulle lægge nogle større demonstrationer senere, på et tidspunkt, hvor vi har tid til at mobilisere. Nogle af de ting, der også er blevet sagt, som er vigtige, som vi har med som værdigrundlag for det, vi laver, det er, at det går på tværs, altså at det er alle røde partier, eller folk, der har sympati med rød blok, som skal kunne genkende sig i det her. At det er vigtigt, det er noget, der kører videre, noget, der ikke bare stopper lige pludseligt. At vi sørger for, at der også kommer kritik i de demokratiske organisationer, vi sidder i fagbevægelsen, i partierne. Det er vigtigt, at man får de ramte med. Og det er vigtigt at lave noget i hele Danmark. Jeg håber, at jeg nogenlunde opsummerer mange af de ting, der er blevet sagt her. Jeg synes ikke, der er nogen, der har sagt noget, der er i modstrid med hinanden. Men det, jeg gerne vil have til at konkretisere på nu, det er, hvad foreslår man, hvis vi skal arbejde videre med de tre forslag, der ligger. Lav en demonstration, lav en aktionsgruppe, og lav nogle forslag til, hvad man kan lave der, hvor man er. Nej, der har altså også været et forslag om en folder. En folder? Ja. En flyer. En flyer. Er det rigtigt? Jo, det er fuldstændig rigtigt, at vi laver en flyer, ligesom vi gør i forbindelse med valg, at vi fordeler, vi står og deler ud. Ja. Hvor står tællene, så folk kan se, hvad det betyder for dem. Jeg tager en folder med også. Ja. Det, jeg skal svare på nu, det er, hvordan sørger vi for, at de her fire initiativer kommer til at lykkes, og hvordan sørger vi for, at vi mødes næste gang. Kom med nogle konkrete bud på det nu, okay? Og den, der skal snakke, det er, hvad hedder det, det er dig her. Jamen, altså, jeg synes, at man kunne, altså, der er blevet tidligere nævnt omkring Facebook, altså, jeg er enig i, at det er meget hurtigt medie, og det er et sted, hvor man relativt hurtigt kan komme i kontakt med mange mennesker. Hvis man opretter en Facebook-gruppe, som Socialdemokrater, jeg vil lige prøve at komme med ind herover med en kort moderering af noget af det, Jacob forslager. Så må du råbe op, hvis du synes, det er færdigt, Jacob. Roskilde Festivalen starter lige om lidt. Jeg synes, det er en god idé at starte en gruppe. Og Sankt Hans. Og Sankt Hans og alt sådan noget. Vi skal videre til Sankt Hans snart, ikke? Men hvis man skal nå at mødes, så tror jeg, at man skal nå at mødes inde på onsdag. Onsdag samme tid klokken 4. Ja, og så er det dig. Helt konkret. En styringsgruppe, som vi altid plejer. Og lad os nu komme ud til alle jobcentrene. For er der nogen, der ikke har særlig meget sommerferie, så er det de arbejdsløse. Og jeg er træt af, at jeg også har været 117 gange. Og nej, det er ikke nogen undskyldning, hvis alle de store mennesker i verdenshistorien har sagt, at nu har vi været 118 gange, nu kommer vi ikke igen. Det er en falliterklæring, den går altså ikke. Så en styringsgruppe, der sætter sig sammen efter det her, finder ud af, hvad for nogle jobcentre står vi ned på. En flashmob, ind med et banner på et jobcenter. Nogle kolde tal, jeg har altså set som i dag læst, hvor brugerpriserne er steget nok ret meget. 5-6%, det bliver fastfrosset, det vil sige, at de bliver fattigere og fattigere og fattigere. Der er rigtig, rigtig mange familier, det her det rammer. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker, det her berører. De er her ikke i dag. Jeg er ked af, at jeg siger, at det er den turenskjolde soldater om igen. De er nogle dejlige mennesker, og tak fordi I alle sammen kommer altid.
Vi skal have fat i de mennesker, der rigtig berører, og der er kun én måde at gøre det på. Det er at snakke med dem. Forklare dem, hvad har det her betydning, og fortælle dem, at det kan godt lade sig gøre, hvis vi bare er mange nok. Det var det. Tak. Ja, man. Nu er der rigtig mange, der slår sig på. Jeg prøver at gå og køre på en deadline, der hedder, om 3 minutter lukker vi det her møde. Det gør det en anelse svært. Hvad hedder det? 7 minutter. Det er fint, vi vil alle sammen gerne snakke lidt videre. Vi skal også nå Sankt Hans. Hvad hedder det? Nogle af de forslag, der er kommet nu, det er, at man nedsætter en styringsgruppe. Og jeg er sikker på, at ham med det mørke hår gerne vil være med i den. Så overvejer, om vi vil være med i en styringsgruppe. Der er et forslag om, vi mødes igen onsdag kl. 16. Jeg har et forslag til et sted, som ikke er her. Vi har mulighed for at møde på den uddannelse, jeg går på, eller sociologi på Københavns Universitet. Der kan vi mødes kl. 4. Det er Øster Farimagsgade, det er stadigvæk inden for Voldene, så det er indre by. Hvad hedder det? Jeg vil give ordet videre nu. Jeg vil give ordet videre nu. Til dig. Jeg vil bare godt starte med at opfordre til at udvide jeres netværk, fordi det her, det er altså noget, som berører helt almindelige mennesker, som måske ikke har tid eller overskud eller mod på at starte med at være aktiv i en politisk organisation eller i en bevægelse eller et eller andet andet. Og derfor vil jeg bare opfordre til, at det her ikke bliver noget med, at vi sidder fra København af og danner en bevægelse og sidder nogle få mennesker og sidder og styrer, hvordan hele det her forløb skal være. Fordi det synes jeg er en dårlig måde at gøre det på. Vi skal have de almindelige mennesker på gaden, og det skal vi gøre ved, at vi gør det i deres lokalområde. Målet for mig med det her vil ikke være en kæmpe stor demonstration i København, i Aarhus eller i Odense. Jeg synes, vi skal gøre det muligt for den almindelige, der bliver berørt af det, at komme ud på gaden. Og derfor synes jeg, vi skal opfordre til at prøve at finde nogle tillidsmennesker rundt om i hele landet, som kan sørge for at mobilisere små, små demonstrationer i deres lokalområde. Så vi på landsplan kan få en masse små demonstrationer med et par hundrede mennesker. Så vi kan vise, at det her det rammer ikke kun folk i København. Det er ikke kun mennesker, som har lyst til at gå igennem Københavns gader og komme til Christiansborg Slotsplads og sige, at det her det er for meget. Det er altså også dem, der sidder derhjemme og ikke engang kan komme til København, det rammer. Og det synes jeg, det er vigtigt, at det er det, vi kommer til at er målet for den her bevægelse, eller hvad man nu vil kalde den her strømning, der nu er mod den her skattereform. Det synes jeg er rigtig vigtigt. Det skal komme ud til den almindelige. Jamen. To forslag, der er fremsat nu, der man laver en styregruppe og holder et møde på onsdag. Okay? Næste, det er dig. Ja. Jeg synes også, det er først og fremmest rigtig rart og herligt at se. Jeg synes, der er en god energi her. Folk, det er virkelig dejligt at mødes på den her måde. Du ved, bare komme med ting. Det berører os alle sammen, men jeg er ikke helt enig. Altså, det er ikke sådan, at vi repræsenterer nogle andre. Det gør vi også, men vi repræsenterer os alle sammen os selv. Fordi de rammer os alle sammen benhårdt, det her. Der er ikke noget der. Og de bliver ved. Altså, de bliver ved med at skære og angribe os alle sammen. Jeg synes, det er en god idé med en koordinationsgruppe og et stormøde. Men jeg synes også, der er en helt anden ting der. Jeg synes også, det skal kædes sammen med hele den her diskussion, der har været omkring dagpengekampagne. Fordi det er jo også, altså, hvorfor kan man ikke køre de to ting sammen? Altså, hvis vi alligevel snakker om, der skal til at ske noget på den her dagpengekampagne i Enhedslisten, så kobler der det her sammen og laver det bredere, og så får det med i det her næste gang, vi holder stormøde onsdag. Og lad os holde stormøde, lad os få mange mennesker med, og så selvfølgelig have en koordinationsstyringsgruppe, men lad os få mange inputs på den måde. Okay. Ja, lad os slappe. Sorry. Det er lidt for meget til mig, for helvede. Morten? Ja. Det er bare lige i forhold til det, der er blevet sagt, i forhold til at mobilisere folk til at komme. Derfor tror jeg, det er vigtigt, hvis der bliver nedsat en koordineringsgruppe, at den får til opgave, men også alle andre, der kender mig folk, men at kontakte Socialdemokraterne og SF's lokalafdelinger. For jeg tror, der sidder rigtig mange utilfredse folk ude i lokalafdelingerne, som ikke kan forstå, hvad deres høje herrer eller kvinder i partien har lavet i den aftale med VRK, som de nu har indgået. Så kontakt dem og kontakt fagbevægelsens bagland også, som også er utilfredse med fagbevægelsens ledelse og den fuldstændig ligegyldige adfærd, de har vist over for deres medlemmer. Jeg lukker den nu. Er der nogen, der er sur over det? Nej. Godt nok. Ja, det er jeg faktisk. Det er du. Ja, jeg sætter dig på til allersidst. Ja, okay. Okay? Er der nogen, der vil nå det, inden jeg lukker den? Et meget kort ord. De to kommer også på. Kommenter på de to forslag, der er nu. Det, der bliver sagt, det er,
Vi skal mødes igen på onsdag. Der skal laves en styregruppe. Den har mindst 3 opgaver. Sørg for, at det bliver bredere. Altså, at der også kommer folk fra Socialdemokraterne og SF. Sørg for det hele landet. Og sørg for, at det også bliver noget andet end en demo. Okay? Så er det dig. Yes. Jeg synes, vi skal kigge rigtig meget på den der Facebook-gruppe, der hedder Nej til Skattereformen. Der er lige nu cirka 500 medlemmer. Den blev oprettet lidt i 10 i går aftes. Jeg tror, den er et rigtig godt forum i hvert fald til at samle de folk, som virkelig gerne vil lave noget imod det her. Så ja, jeg synes, vi tror Facebook rigtig meget. Det er I forberedt. Ja, hvad gør vi nu? Hvad hedder det? Nu tager vi... Hvad hedder det? Jeg vil virkelig foreslå, fordi nu begynder det at regne. Jeg vil virkelig foreslå, at det vi gør nu, det er, at vi tager nogle beslutninger, og så sørger vi for at gå derind og tale videre bagefter, okay? Det, der er blevet foreslået, det er, at vi nedsætter en styregruppe, og vi mødes på onsdag kl. 16 på sociologi, på sociologiuddannelsen i København her. Opgaven for den her styregruppe, det er også at kontakte folk fra Socialdemokraterne og SF, og det er at lave noget i hele landet, og det er at lave noget andet, foreslå noget andet end en demo. I bliver nødt til at blive stående her et øjeblik, fordi det vi skal gøre nu, det er ved. Okay, vi går ind i, vi går derind, okay? Alle går derind. Igen på onsdag kl. 4 på sociologiuddannelsen i København. Og hvad hedder det? Det er styrgruppen for at tage opgave. Det der er blevet sagt indtil videre, det er at sørge for at kontakte bredt. Altså at man også kontakter folk, der sympatiserer, der er medlemmer af Socialdemokraterne, SF og selvfølgelig Enhedslisten. Og man sørger for at lave nogle forslag til ting, der kan foregå i hele landet. Og man kommer med noget, at man også kommer med noget andet end en demonstration, men at man også godt kan komme med forslag til at lave en demonstration. Okay? Ja. Så styrgruppen skal handle hurtigt. Den skal nå at komme med nogle forslag frem til bunden. Hvad hedder det? Er der nogen, der har noget imod styrgruppens mandat? Jeg synes, det er et forslag med at prøve at få nogle af de kritiske SF'ere med. Det skal med i mandatet. Det står i mandatet. Okay, så... Det skal bredere. S og SF skal med. Den næste ting... Ja, jeg har måske også en ting mere. Kunne det ikke også være en del af styregruppens opgave, ligesom at holde fast i det her projekt, den her erfaring, i stedet for sådan, at de pludselig så trækker Enhedslisten for eksempel i land, fordi håber vi får en mulighed for at lave en aftale en ny aftale i parlamentet eller et eller andet. Altså ligesom holde fast på den erfaring, det er, vi har gjort nu, med hvordan det er, vi er blevet forrådt. Kunne det ikke være en del af sådan, eller i hvert fald af grundlaget for det her politiske projekt, det er, vi går i gang med nu? Det, jeg ved ikke, om det synes jeg bare skulle siges, men måske det ikke skal være en del af okay. Ja, okay. Vil du fremlægge det for... Undskyld, det er fordi, jeg ikke forstod, hvad du sagde, men er der nogen, der er i tvivl om, hvad Rasmus sagde? Nej. Vil du forklare det så? Hvad? Vil du forklare det? Jo, altså sådan som jeg forstod det, så var det, at... Hvis f.eks. Enhedslisten får nogle indrømmelser fra regeringen her, fordi det kan regeringen lidt blive nødt til den nærmeste fremtid, ellers har de et virkelig stort problem, at vi så stadigvæk holder fast i, at vi skal have en rød regering. Det nytter ikke noget, at Enhedslisten har fået 2 eller 3 indrømmelser. Vi holder fast på, at vi skal have en rød skattereform. Vi skal ikke have V og K til at være en del af det her. Ja.
Okay, det kan vi, okay, det kan vi godt vedtage indtil nu. Ting kan diskuteres igen på stormødet onsdag, okay? Yes. Godt nok, det er det, man arbejder videre på. Det er mere, vi har ikke så meget tid til at diskutere det nu. Men det her, det bliver skrevet ned, og så sender vi det ud til folk. Godt nok. Vi er enige om, at vi mødes klokken 4 på onsdag på Sociologiuddannelsen i København. Og vi er enige om, at vi nedsætter en styregruppe med det mandat, at vi skal være kritiske over for reformen, at vi skal sørge for, at det er en rød reform, der sikrer social lighed, uanset om Enhedslisten er med eller ej. Vi skal sørge for at kontakte bredt, vi skal være i hele landet, og vi skal også lave noget andet end demo. Det er der enighed om. Godt. Skal vi klare med det? Vi skal skrive jeres e-mail. Og det er så os, der gør. Det er, at vi har taget de her kort med. Nu kan det være, at I er uenige i, at det er et gult kort, at den her regering skal have. Men ikke desto mindre, så får I det mindste muligheden for at levere det. Fordi det vi gør, det er, at man kan skrive de bekymringer, eller den vrede, eller hvad man mener om skattereformen, eller Bjarne Corydon, eller Claus Hjort Frederiksen. Det kan man skrive det her kort, og så afleverer vi dem til det. Det til dem bagefter. Vi giver det til styregruppen, som får til opgave at aflevere det til dem. Godt nok. Hvad hedder det? Kom herop. Skriv på kortene. Der er masser af kort, der er masser af kuglepinde. Vi bruger min blog til at skrive jeres navne, jeres telefonnumre og jeres e-mails ned. Alle skal gøre det, så får de en mail med et referat. De får alles kontaktoplysninger, og vi sørger for, at vi kan rykke videre. Og så vil jeg lige igen sige, der var en Facebook-gruppe, som hedder Nej til skattereformen. Meld jer ind i den, der kommer der mere information, den får styregruppen kontrol over. Godt nok. Og så vil jeg bare sige, tak for i dag. Tak. Og det jeg ser, når jeg kommer herind og ikke kan så meget, det er, at jeg ser nogle utrolig stærke unge mennesker. Jeg vil opfordre jer til, når I går ud og demonstrerer, og hvad I ellers gør, tag et billede af en sygdomsramt eller handicappet ven rundt om halsen i sådan en plastikchatik, og lad vedkommende deltage, fordi vi vil smadre gerne være med alle sammen hver eneste gang, men vi kan bare ikke. Vi har vores begrænsninger. Vi vil også godt have en plads i samfundet og en stemme i det system her. Det må I endelig ikke glemme. Det var det. Come on, God, your power.